Hej Ølger. Hej Jakob. Hvad skal vi gøre? Jamen, jeg tænker, at jeg vil gerne beholde lidt af længden på toppen. Godt kort i siderne, og så få den fadet lidt op. Vi plejer at køre med midterskældningen her. Ja. Ja, jeg tænker, vi kan godt lige tage en spids, så det ikke sidder lige nede i øjnene her lige med det samme. Ja. Sådan lige fjerne. En god del af det her ude. Skal vi prøve at lige bare bakke barteren, så det matcher med skægget? Ja. Og så nakke ned. Jamen, lad os prøve det. Bare hold det med så kort vi nu kan komme med saksen der rundt omkring, og så lige taperfadet nakken og bakkenbarterne, så din bakkenbarter kan følge sammen med skægget i takt med, at det gror. Det er fantastisk. Det er fint kort. Du har stadig noget at kunne tage enten frem eller tilbage heroppe i toppen. Lidt lege rundt med at tynde ud i det, så det er også lige til at styre det næste stykke tid her. Vil du have noget voks i det? Ja tak. Bare lige til at give det sidste. Det er ikke fordi, at der skal sindssygt meget hold i frisyren her. Perfekt.